et hurtigt bud på, hvad det hele drejer sig om. Axel, nu står du ikke op og pisser op af bilen fra Sønderød Kommune igen. Man leger, man er idiot, og så gør man det i lang tid ad gangen. Er det ham, der skal køre? Ja, de har godt, at man giver dem et ansvar. Jeg synes, det var fedt. Jamen, så sig det der, for fanden. Gruppeknald. Ej, prøv at høre, vi har. Der er billedlotteri, og der er... At idioter er tættere på engle, fordi de ikke kan lyve. Jeg tror nok, at jeg elsker jer alle sammen mere, end jeg har elsket nogen før. Det viser sig, åbenbart, at Karen havde forfærdeligt meget brug for os. Jeg var bare lige leget, siger han. Numselej. Nå, det leger vi også. Jeg løber hjem! Hey! Gå væk! Jeg tager hjem! Et hurtigt bud er, at det gik ud på at bolle så mange som muligt. Så hurtigt som muligt. Er det ikke rigtigt, Axel? Det er rigtigt, det handler om. Prøv lige at høre, hvis man kan spasse med yoghurt, så kan man også spasse med kaviar. Men hvorfor ikke? Altså... Jeg skal lige et lille ærne, jeg skal over og hæve nogle penge. Det er ikke sådan, jeg kunne få jer til at kigge efter min bror, mens jeg er væk. Når Stoffer, han skal være morsom, der er jo ikke nogen andre end ham selv, der synes, det er sjovt, vel? Ja, gud, de kan jo ikke pisse selv til nogen. Hvordan skal han holde? Der er mange ting, der er det første gik klud mudder, som jeg overhovedet ikke forstod. Nej. Så man kan ikke finde ud af at stoppe igen. Ja, men det gør vi sgu da også, for fanden. Nej! Det var sgu sygt, altså. Det er kræftet, at vi bruger politi og hunde for at få os ud af jeres Norte Kommune. Norte Sællerød! Fascister! Sindssyge! Og slap nu af! Jeg tror ikke, vi kan ikke finde de samme fine ting, som vi fandt det.